Hej så alle sammen og velkommen til en ny video. Jeg vil bare prøve at lave sådan en video herinde. Og jeg vil beklage hvorfor det tog så lang tid efter den sidste video. Og jeg ved godt hvorfor der går så lang tid. Men her går vi ind. Gut. Og vi ser den på den der. Okay. Og det skal være kawaii mais smiley. Og så vil jeg bare lave den her bane op. Og sådan vil det gå sådan, at jeg vil bare gå på og spille på den her bane et lille stykke tid. Og hvis jeg bare bliver dræbt alt for mange gange, og jeg mister mine ting for mange gange, så tror jeg nok, at jeg ender med at stoppe den bane og så lave den op. Så der kan man se, hvordan den loader. Nam. Dut. Så er vi inde. Dunk. Kom ud. Helt ærligt. Jeg tror ikke. Nå. Sådan der. Nu gider den. Nej. Der er et får der. Jeg skal bruge den uld. Den lægger et hormon stille. Sådan der. Der er et lightning attack. Og jeg har faktisk lavet en server, før jeg faktisk havde lavet en kanal, og der var det bare at jeg spillede sammen med min far, og så var det bare at det var rigtig sjovt, at han har også lavet en server, og vi spillede sammen på dem begge to, og så kan vi bare spille på dem begge to, og vi har lavet dem sammen. Så hvis I vil se den ind på enten min fars eller min server, så smid dog et like på den her video. Og jeg siger ikke at den her video er slut, men I skal godt nok smide et like, dem der er derude. Og jeg må beklage at der er gået 2 uger før den seneste video var lægget ud. Og jeg må beklage på grund af at jeg skal være hjemme hos min far, og så er det bare at jeg har min computer her hjemme hos min far, og så er det bare
at jeg ikke kan lave videoerne uden min computer, så jeg kan ikke lave det. Og jeg er der hver anden uge fra fredag til mandag, og der er det bare, at jeg kan spille. Og der er det bare, det er derfor, at der går 2 uger mellem de forskellige videoer. Der er allerede gået 5 minutter. Pause musik. Og jeg synger faktisk ret meget i den sidste video, og det var sjovt. Og det er godt at forkalke lammekød. Njam njam. Oh. Crafting table. What? Huber lige meget. Huber. Nej, det er jeg glad. Jeg lige vil lave nogle sticks. Og jeg har en hel liste med alle de YouTubere jeg kender. Og der er det bare, der står en hel masse. Og så lige lave en seng. Duk. Jo. Puberliche. Jeg skal lige få skaffet noget mere lammekød. Så slagte lige nogle får. Og jeg mener nok, at der var noget med 39, der set min seneste video. Og helt vildt godt nok. 15, ja, det burde være fint. Og jeg vil bare lige sige til jer, dem der ikke ved det, man må aldrig mine direkte lige ned. Og jeg plejer sådan nogle gange lige sådan lave en trappe eller sådan noget. Og som jeg også hørte i min sidste video, og jeg snakker heller ikke så meget, så jeg må beklage, at jeg ikke snakker så meget. Og min far sidder lige ved siden af mig. Han har sit eget bord, hvor han kan spille. Lave det han skal lave. Opgradere til Sten Tools.
Vent! Og så laver jeg også en stenøkse. Og også lige en tak. Jeg kan faktisk godt være mit hjem. Undskyld, at det blev mørkt. Det er sådan ligesom en Minecraft ekspedition. Jeg vil ikke engang have mine videoer bliver for korte eller for lange. Og jeg må undskylde, hvis den sidste video blev en lille smule lang. Og jeg har prøvet at se den, og jeg synes den var fin nok. Ja, nok 3. Lige præcis nok 3 til at lave en chest. Der. Nej. Der. Kan man bruge uld til at brænde med? Jo. Så skal jeg lige op og have noget træ. Det ser fint nok ud. Au. Og jeg synes, I skulle smide et like også på min ikke vores episode, hvis I kunne lide den. Og jeg synes det er mærkeligt, for der var kommet et like på den, og så lige pludselig var det væk igen. Jeg synes det er underligt. Lige meget. Lad os lige sove for natten. Og jeg synes den skal komme op på 15 minutter eller sådan noget. Sådan en lille smule træ i ovnen. Der. Og så venter jeg bare på, at det smelter lidt. Og jeg synes det... Nej. Og jeg synes det er en meget god video indtil videre. Crafting. Crafting, tak. Tak. Men jeg vil sige tusind tak for, at I gad at se med på denne video. Og hvis I kunne lide denne video,
så må I gerne smide det i like. Og så skulle vi ses næste gang. Hej hej.